Ja, Hej. så er der Let's Play. Counter-Strike Source med Christoffer og... Så skal du sige mit navn. Og Benjamin. Ja. Vi skal ind i en bane her. Højhus 9. Det er det vi kan lide. Det kommer til at tage tid, så... Ja, vi klipper lige det. Vi ses om lidt. Christoffer, han er inde nu. Nej, der mangler 3 streger. Okay, jeg er inde nu. Så mangler vi bare Benjamin, men han er jo Mac. Ja, jeg har en MacBook, så jeg Så det er ikke så godt jo. god nok til at spille jo. Jeg tror det måske lækker lidt, fordi jeg filmer med Fraps, men Deal with it. Og Benjamins CS, det crashede lige. For jeg har jo Mac. Jeg kunne godt bruge dig på mit hold lige nu, Benjamin. Så hold en plads. Jamen, det er 2 mod 1 lige nu. Hold min plads. Your ping is too high. Okay, jeg finder en. Ja. Nu starter vi lige helt forfra, fordi Det der sker, det er, at vi cutter lige det her væk. Vi cutter lige alt det her mellem shit væk. Men vi er stadig i gang med episoden. Det går bare ikke helt som forventet. Nej, men det er fint. Tjek din ping. Du kan jo ikke få medgang uden lidt modgang. Så bliver det nok en let's talk, det her. Med lidt play. Let's play talk. Når vi når, hvis vi når. Hvorfor stiger min ping så? Nu siger jeg bare, at det er helt vildt. Hvis vi når 100 subs, ikke? Så laver vi sgu en giveaway. Ja, det er, jeg tror 6.000, det var lige overkendt. Ja, 6.000 ind i morgen, det er måske sådan. Det er set før, men nej. Bare ikke for os. Men hvis vi får 100 subs, bare sådan. Og nu kan jeg se Frankie Boy, han er lige gået ind i Counter-Strike. Så han kommer nok ind. Hvis vi får 100 subs i et år, så er jeg glad. Så laver vi en giveaway. Hvad kunne det være, Chris? Det kunne være Et spil? et spil på Steam måske. Ja. Inden for et vist budget. Modkraftet med en mate. Ja, fed svin. så gifter man den jo bare. Gør man det? Ja. Det er godt. Ja, det kan være, det er det, vi gør. Det er sgu nok det, vi gør. Så er det nok Trackmania, vi tager. Fordi det er gratis. Ej, så tror jeg, at vi gifter sådan noget, så kan vi måske sige en maksimum pris, og så må I vælge et spil inden for det. Så vi skal ikke. Ej, det synes jeg ikke. Det skal være et... Ja, bare sidde og... Det var godt. Pretty goddamn nice. Nu er jeg inde. Nu er Frankie Boy inde, så du kan se dernede på C. Nej, nede på T. Det er faktisk... Jeg ved ikke, om Chris får det her. Jeg er flashet. Jeg er på vej ned lang gang. Hvis du Og jeg er bare, død. så kan du gå over på mig, for så kan folk lige se, hvordan jeg spiller. Ja. Ja, det gør det. Der, Frankie Boy. Playing like a douche. Hvordan kan du have højere ping end mig, når det er mig, der får det? Og han er træls, han synger. Og ved du hvad, jeg tror da bare lige, jeg muter dem her. Chris han muter dem simpelthen, han er træls. Ja, det er træls. Spider-Pig. It's Frankie. Whatever, Spider-Pig, just can. De snakker om dig. Mr. Bomberstick. Mr. Lover. Kom, Mr. Bomberstick. Jeg vandt kraftet med lige runden. Daniel! Ja. Slut mit lem. Chris, så Hvad? Ja, du vandt runden. One of your greatest moments in life. Tak for lort. Ja, det er godt nok utroligt, at jeg har... Nu vi snakker om det, hvad har dit greatest moment in life været? Hvad the greatest moment in life har været? Ja, hvad var det? Det har sgu nok været... dengang jeg mødte Diana. Har du mødt Vienna? Nej. Så. Ja. Sådan noget snakker vi ikke om. Hvad er helt seriøst, hvad er det? Jeg ved det sgu ikke, Chris. We need some subject. Jeg ved godt, hvad mit det er. Okay, hvad? Det var dengang, hvor jeg var inde og sige Jay-Z og Kanye West. Ja, det er nok også noget, der er rent. Dan, han er sådan en taber, han blev friendzone af hans mor. Han blev hvad?
friendzonet. Hvad er det? Hans mor. Nå, nej, Kristoffer han ved jo ikke, hvad at blive friendzonet der, for det er han jo aldrig blevet. Hvad er det? Det er, hvor du var... Det... Oh my Når du får at god. vide af en pige, jeg ser dig ikke på den måde, jeg ser dig mest som en ven. Så er du friendzone. Så tænker man bare, så er helvede bare brudt løs. Eller så bryder helvede faktisk. Fed svin! Killstil. Kæft, det er min hadesætning. Hvad for noget? Jeg ser dig mest som en ven. Jeg vil ikke ødelægge vores venskab. Og nu kæft. Det her den hører jeg alt for tit. Ja, det har jeg kraftigt. Det viser bare, hvor en tabu du er derinde. Kan jeg vide, hvor meget vi er oppe på Hvad mener du? i recording-tid? Nå. Kan du egentlig ikke lige tjekke det? Ja, jeg har i hvert fald 4-0. Jeg synes, det kører ret godt. Du må gerne kigge på mig, Chris, når du ved. Kan du ikke tjekke det, lige når du dør? Hvor lang tid vi har på? Episoderne skal jo ikke være for lange, du. Jeg prøver at skyde en mate. Ej, det gider jeg ikke. Det gør jeg til sidst. Skyd nu. Så skyder han bare mig, og jeg kunne få HP. Jeg troede lige, det var mig. Det var sygt. Lumberjack. Lamba. Er vi stadig i gang med det der let's play? Ja. Fedt, mand. Det var, du skulle lige gå ud og tjekke, hvor lang tid der var tilbage. Ej, hvor lang tid er der tilbage? Vi skal også købe en masse fra. Ja. Jeg skal lige lave 2, så er der bare flere videoer. Lort, mand. Så sidder jeg med auto på et bur. Hvad laver ham der fæk? Jeg er dødkraftet, så kigger jeg lige. Vi har optaget i 7 minutter, plus der er måske 2-3 minutter der er fra. Ja. Så 5 minutter. Så er der masser af tid nu, da. Og nu er vi status lige nu, det er, at vi begge to faktisk er døde. Ja. Så Det der sker, det er, at vi bliver skudt. det sker, det er, at vi bliver skudt fra højre. Jeg bliver skudt af en deagle, jeg ved ikke lige med... Jeg skyder 2. Jeg løber ned ad stenbruget og skyder 2. Og så dør jeg fra glas. Det er også en ærefuld død, fordi nu venter jeg lige lidt på det. Nu har jeg en MP. Jeg har 5-1 i score. Oh my lord. Hvor er han henne, Kristoffer? Så Han var nede for enden af stenbro. Så ham der er. Kristoffer, så kig på mig. Jamen det gør jeg. Kristoffer. Det gør jeg, Frankie. Det I ser nu, det er mig. Det der sker, det er, at Benjamin han løber ned af broen. Skyder en. Skyder ikke den anden. Det var tæt på. Close one, but not close enough. Hvad skal vi køre shotgun? Er det godt, når man er T? Nej, men ved du hvad? Det handler ikke om at vinde, det handler om at være med. Og have det sjovt. Lol, mor. Pige. Jeg synes, det er noget, jeg har tænkt på noget langt ud. Det er noget, vores fans skal høre. Det lyder gay, når du siger sådan der. Det er det også. Mange gange tænkt på at skære lys over. Okay. Jeg fik lige 3 med shotgun, venner. Tak for rådet, drenge. Jeg synes bare, du skal springe ud i det så. Det er det, du føler for, så er det det, du skal. Ja, det er det da. We all got that special dream in our life. Hvorfor dig, der smokede starten? Nej. Jeg havde ikke ikke smokede mig fast, så jeg døde. Det var dig. Jeg havde ikke smoke. Nå, du oplever den video der, ikke? Og så kigger jeg, det var dig, og så får du så Det var det ikke. Jeg havde ikke smoke. Jeg kastede en flash ud. Husk, at I kan stille spørgsmål til vores Askers. Nå ja. Fremover, som vi laver en gang imellem, tror jeg, hvis der kommer nogle spørgsmål. Det vælter allerede ind. Så det er jo vældig nok. Det er super, jo. AVP, motherfucker. Det der sker, det er, at jeg skyder ind på stenbro, og nu er jeg på vej ned ad stenbro. Det er status. Hvad er status for dig, Benjamin? Ja, status er, jeg er tæt ved bur. Jeg er faktisk ved bur med shotgun nu. Og jeg er også... Kravler op i bur, ned i bur, planter bomben, runden og er jeg vundet. dækker dig. Men runden er vundet, så... Nå, så kan det være lige meget. Det der sker nu, det er... Nu ser jeg løber over glasbro. Hopper ned ad stigen. Skyder.
glasset, eller hvad skal man sige, til lang gang. Jeg ved ikke helt, om jeg skal hoppe ned, det er noget, jeg lige brugt over. Det der sker, det er, at jeg skød lige en dernede, så du kan sagtens hoppe ned nu. Ej, okay. Jeg nåede ikke at redde dig. Kig på mig, Chris. Kig på mig, Chris. I will. Det der sker nu, det er, I ser på mig. Jeg ved ikke lige, hvor mange jeg er imod PT, og hvor mange jeg har med mig. Er der nogen, der kunne give mig en status på det? Der er en mere på dit hold, og der er 2 på det. Så det er 2 mod 2. 2 vs 2. Come on, fake it. Oh my lord. Nu er min penge ikke så højt længere. Hvad er status nu så, Chris? Status er, at jeg køber AV, og så køber jeg Deagle, og så har jeg Stenbrug. Og jeg får satans Så kig på mig. pikhoveder. Der ligger en AV der. Kig på mig. Jeg har en auto. Kig på mig, Chris. Ja. Fede svin. Fede svin. Hvad er status? Status er, jeg løber ned ad Stenbrug, de dræbte 2 med autosniper. Jeg tror, der er en underground. Jeg hopper ned og kigger. Jeg sigter. Jeg skyder. Jeg tror ikke, der er en. Status er, jeg er så pisse bange, så jeg er nødt til at gå op igen. Men hov, hvad gør han nu? Han kaster en flash, han hopper ned. Jeg kan ikke se en skid. Status er døde. Jeg tror vi skal runde af til den her. Prøv lige at tjekke tiden. Jeg tror, vi kan tage lige 1 eller 2 runder med. Jeg kan lige tage en runde med. Okay. Så det er sidste runde der. Gutter og gudinder. Enjoy the show. Vi skal nok sørge for at give et ordentligt show, eller Chris skal, eftersom det kun er ham, vi kan se, fordi jeg er åbenbart ikke god nok til at blive filmet. Jeg fik lige dobbeltspray. Det er super slutning, det der afslutning. Nej! I will not die now. Fake it. Fake it. Skal jeg lige have game winning kill? Det gjorde jeg så med. What a finish. What a way to finish. Men så siger vi bare tak for denne gang. Og Vent lige. Tak for den her gang. fuck dig. Vi ses. Hvad vil sige?